Så hvad skal der til for at skabe varig forandring i dit liv? Hvad er det i virkeligheden for nogle ting, der skal til? Hvorfor er det ikke lykkes før? Og hvad er du villig til at gøre nu? Fordi det er det hele handler om. Faktisk, dybest set, hvad er du villig til at gøre? Hvor meget indsats er du villig til at lægge i det? På en skala fra 1 til 10, hvor meget ønsker du den her massive forandring i dit liv? Hvad er det for nogle drømme, du gerne vil gå efter? Og hvad er du villig til at gøre for at få dem? Der er intet, der holder dig tilbage faktisk for at opnå de drømme, du har. Bortset fra dig selv. De overbevisninger, du har om dig selv. Din baggrund, din fortid, de ting, du fortæller om dig selv. Det er de ting, der spænder ben for at skabe den her forandring. Men der er også noget viden, der skal ind til, hvad der er for nogle elementer, der egentlig er i det. Og det første, det er at stille en masse spørgsmål. Vær villig til at stille spørgsmål til alt. Til at stille dig selv de rigtige spørgsmål. Du skal også have en intention om at gøre det. Og en åbenhed for, hvordan tingene kan se ud. Og til at gøre det, der skal til. Så det første, du skal sætte spørgsmålstegn ved, det er din identitet. Du skal være villig til at se din identitet som elastisk, som formelig. Den er ikke skåret i sten. Måske tror du, den er det. Måske har du tit sagt, jamen sådan er jeg bare. Eller det har jeg altid været god til. Eller det har jeg altid været dårlig til. Eller det kan jeg virkelig ikke lide. Vi skaber vores identitet igennem vores liv med de ting, vi oplever. Men tit er størstedelen af vores identitet faktisk skabt i vores barndom. At vi har overtaget de værdier, vi har hjemmefra, fra vores forældre, fra vores omgivelser, da vi var helt små. Og der har vi bare taget dem til os, uden egentlig at stille spørgsmålstegn ved dem. Men nu er du voksen, så nu kan du godt begynde at stille de her spørgsmål. Inden jeg lige går videre med identiteten, så vil jeg bare gerne lige sige, at der er mange mennesker, der forventer, at når de vil have forandring i deres liv, så er det noget, der skal ske udefra. Alle forandringer skal helst ske, uden de skal lave om på sig selv. Fordi at lave om på sig selv, det er skræmmende, og det vil vi helst ikke. Vi vil helst holde fast i, hvem vi er. Men det er det, du skal. Du skal være villig til at forandre dig selv, før du kan få forandring i dit liv. Det sker ikke, hvis du bare bliver ved med at være den samme. Det sker ikke, hvis du bare bliver ved med at stadig at insistere på, at du er, som du er. Fordi hvis du bliver ved med at være, som du er, så bliver dit liv også ved med at se ud, som det gør. Og det vil sige, så er intet forandret. Så får du ikke de her drømme opfyldt. Så får du ikke det her drømmeliv, som du har set for dig, og som du rigtig gerne vil have. Så helt fra start, så er det noget med simpelthen bare no bullshit. Tag en beslutning, sæt en intention, vær villig til at ændre, hvem du er. Hvad du står for, hvad dine værdier er. Vær villig til at kigge indad, og se hvad du egentlig består af. Vær villig til også at være ærlig overfor, fordi der vil være nogle ting, det er jeg sikker på, at du også ved, der vil være nogle ting, hvor du, hvis du virkelig er ærlig overfor dig selv, at du ved, at det spænder ben for dig. Der er nogle ting, du gør, nogle vaner, du har, eller nogle mennesker, du omgås, eller noget i dit arbejde, eller noget i dine venner, som du har haft i årevis, som ikke føles helt rigtigt, men du gør det, fordi du tror, du skal, eller du bliver i de her venskaber. Du er på dit arbejde, måske er det noget på dit arbejde, du ikke er glad og tilfreds i, men du bliver, fordi du skal tjene penge. Men hvis du har de her drømme, og du er her lige nu, så er det fordi, du gerne vil have forandring. Og så skal du vide, uanset om det lyder lidt hårdt, det ved jeg ikke, om det gør, så skal du vide, at du skal være villig til at ændre dig selv. Og det er faktisk ikke noget negativt. Det kan være lidt skræmmende og grænseoverskridende over for nogen, men det er faktisk det allerbedste, du kan gøre. Det er først og fremmest at være villig til det. Fordi når du er villig til det, så åbner du også op for, hvad det er for en masse ting. Gode ting, der ligger i dig, som du ikke har fået øje på, som du ikke er klar over. Du har uanede gaver, talenter, som du sikkert slet ikke har brugt endnu. Og når du er villig til at sætte spørgsmålstegn ved, det er der, du går og fortæller om dig selv. Den du er, det du kan, det du ikke kan. Når du begynder at åbne op for det, og lade det være flydende, og så måske også begynder at sortere væk i nogle ting. Sådan der vil jeg ikke være mere, det der vil jeg ikke gøre mere. Så åbner du også op og giver plads til, at der kan komme en ny identitet ind. Der kan komme en ny identitet ind, som ligner mere
Den person, du forestiller dig, du er, når du ser din drøm for dig. Når du har den der vision. For jeg kan love dig, at vi har alle sammen de her visioner. De er ikke magen til hinanden. Din vision er helt specifik for dig, fordi du har den. Fordi det er meningen, at du skal få den til at gå i opfyldelse. Den er helt skræddersyet til dig, ligesom min er helt skræddersyet til mig. Så er du først villig til det, er du først klar på det, og klar til at tage en beslutning om, jamen jeg er villig til at kigge på, hvem jeg er, og lad det være noget andet, end det jeg har set i hele mit liv op til nu. Jeg behøver ikke at være den samme. Så er det allerførste skridt. At være villig til at forandre dig selv indeni, så du kan skabe nogle forandringer også på ydersiden. Fordi det skal starte indeni. Der kommer ikke nogen og banker på døren med en pose penge eller dit livs kærlighed. Der kommer ikke nogen, der redder dig. Der kommer ikke nogen, der gør det for dig. Det er kun dig, der kan gøre det. Så det handler om at have mod og beslutsomhed og sige, okay, jeg er nået så langt nu. Og det er jo tit der, hvor det sådan sker. Ikke? Man er nået så langt, så man virkelig er træt af de omstændigheder, man er i. Og man virkelig er klar til forandring. Og så skal du finde dit mod og sige, jo, men jeg er klar. Og jeg er villig til at sige, her sætter jeg en streg, og nu kigger jeg på det, jeg skal kigge på, og nu gør jeg det arbejde, der skal gøres. Og igen, det største arbejde, det er med din identitet. Først at forstå, at den er formelig, at den kan skifte, at den kan forandres. Grunden til, at det kan være skræmmende for nogen nogle gange, det er fordi, vi har jo også nogle fællesskaber, vi eksisterer i. Vores fællesskab på vores arbejde, vores fællesskab i vores familie, med nogle venner. Og de er måske truet, hvis du forandrer dig fuldstændig. Men i sidste ende skal du spørge dig selv, er jeg for deres skyld, eller er jeg her for min skyld? Hvorfor er det, jeg har de her drømme? Hvorfor er det, jeg bliver ved med at have de her drømme? Det må der jo være en mening med. Det må jo være meningen, at jeg skal gå efter dem. Fordi du er her jo ikke med mindre, at der er et eller andet, der ikke er helt okay. Eller et eller andet, du er lidt utilfreds med. Og sådan er det jo faktisk med de fleste. Vi er jo ikke alle sammen totalt opfyldt af det helt rigtige i vores liv hele tiden. Vi har bølger, vi har øjeblikke af total bliss, og nogle gange er vi på den rigtige vej, og nogle gange er vi på den helt forkerte vej. Og der er sådan en spænd imellem de to der, ikke? Men hvis der grundlæggende er noget utilfredshed, eller et eller andet, du putter på dig selv med, hvorfor kan jeg ikke bare få det her til at fungere, eller hvorfor er jeg ikke nået dertil endnu? Så er det her det bedste signal til, at det er nu, du skal det. Det er nu, du skal, og det er ikke så kompliceret. Det handler allermest om at tage nogle valg, og stå ved dem, og ture, og have mod til at se, hvad det er for nogle ting inde i dig, som du skal have sorteret fra, så du kan fylde på af de gode, og finde ud af, hvem du er indeni. Og det fører mig til det andet punkt, som er, du skal lære din sjæl at kende. Du skal lære dit højere selv at kende. Du skal lære nogle ting om uendelig intelligens og universet, og om hvordan Law of Attraction fungerer. Hvordan det hele hænger sammen med, hvad det er for noget, du sender ud, og hvad det er for noget, du får tilbage. Når du lærer din sjæl at kende, og det gør du igennem meditation og breathwork, og det er sådan noget, jeg kan hjælpe med, så ser verden lige pludselig meget, meget, meget anderledes ud. Meditation har simpelthen reddet mit liv, har fået mig til at vågne op og se en masse ting, som jeg ikke kunne se i mange år. Fordi jeg var villig til at åbne op og dykke ned og se, hvad var det egentlig for en masse ting, jeg gemte på. Og du kan ikke vide det, du kan aldrig vide det med dit bevidste sind. Men vi kan arbejde med begge dele, med hovedet og med hjertet. Og så kan vi finde frem til en masse ting, der ligger i vores underbevidsthed. Gør vi ikke det, så vil nogle af tingene typisk sætte sig som sygdom, som depression, som alle mulige mærkelige symptomer, hvor det er kroppen, der prøver at fortælle os, hallo, du er ikke på den rigtige vej, der er noget, der ikke er helt okay her. Den vil hele tiden prøve at kommunikere med os. Men hvis vi har lukket vores hjerte, så lytter vi ikke. Så bliver vi bare ved med at leve. Vi tager hver dag og gør alle de ting, vi skal, og gør alle de ting, der skal forventes af os, og kæmper for at holde os i live. Men uden egentlig at have den der dybe følelse af, at der er et formål ved vores eksistens her. Og generelt sådan lidt utilfreds hele tiden. Og nogle gange så prøver vi måske
selvmedicinere, kan man kalde det, ved så at gå ud og drikke os fulde med vennerne. Ikke? Vi kan gøre ting, som får os til at glemme det, som begraver det. Vi kan fylde vores hoved med en masse tv-serier, sidde foran fjernsynet en masse timer om aftenen efter arbejde, så skal vi ikke tænke over det. Fordi så bliver vores, attention, vores opmærksomhed, bliver jo et andet sted hen. Og vi behøver ikke at være ærlige, og vi behøver ikke at kigge på os selv. Så vi bliver bare ved med at brokke os, og vi bliver bare ved med at være utilfredse. Og så drikker vi det væk, og fester det væk, eller vi ser fjernsyn, og så skal vi ikke tænke på det. Men hvis vi er helt ærlige, og igen, der er en grund til, at du er her i dag, så kommer der et tidspunkt, hvor vi siger, nu gider jeg ikke mere. Men der kommer måske også derefter en forvirring over, jamen, hvad skal jeg så? Hvad vej skal jeg gå? Og det er derfor, jeg lavede den her video, for ligesom at fortælle dig, at de her 3 ting kan du gøre. Jeg er også en meget stor tilhænger af at lære folk og give folk redskaber, som de selv kan bruge. Og som de kan blive ved med at bruge. Som jeg selv har fået i min udvikling her, alt det her, jeg har uddannet mig i, at det er noget, jeg selv kan bruge. Jeg har ikke brug for den, der har lært mig det, til at fortsætte. Det bygger på og bygger på og bygger på. Og først når du lærer at gå i meditation og stille de her spørgsmål til din sjæl, og være i kommunikation med din sjæl, med dit højere selv, med uendelig intelligens, så bliver det noget, du har for evigt. Og så bliver det noget, du kan tilgå, når du har brug for at tilgå det. Men du skal først lære det, og du skal også være villig til at gøre det til en del af dit daglige liv. At det skal være en praksis. Ligesom du børster tænder om morgenen, når du står op. Eller børster tænder, inden du går i seng. Eller du spiser morgenmad, eller går hen og træner, eller et eller andet. Får du indført det her meditation som en praksis, som en daglig praksis, som en uanset hvad, så skal jeg gøre det. Så lærer du det, og så bliver du bedre til det, og du bliver bedre til det, og det kommer til at give dig mere og mere og mere, og det kommer til at åbne dig mere og mere og mere op. Og det allerbedste, det er, at du lærer endelig at se, hvem du er, og hvad du er lavet af, og hvad du kan, og hvor mange gaver og talenter du faktisk har. Under alle de her lag af alt det, du troede, du var, der ligger der nemlig alle de her gaver, som du også har. Og det kan manifestere sig ved, at du for eksempel vælger en ny levevej. Det kan også være, at du begynder at stille spørgsmål ved det forhold, du er i. Så det kan være i gåseøjne farligt arbejde, men det er så meget det værd, fordi det handler om dig. Og det handler om, at du skal være den bedste version af dig, så du har det godt. Så du føler det her formål, så du føler en connection. Så du er helt okay med, hvem du er. Så dit værd er helt okay. Uanset hvad der sker i verden, så ved du, hvem du er. Og din kerne er i orden. Og det er nogle af de ting, du lærer, når du lærer din sjæl at kende. Du kan også sige, at du lærer dit hjerte at kende. Du lærer at forstå, at der er mere til dig, end bare en fysisk krop med muskler og knogler og blod. Der er en kæmpe sjæl, der er dig. Og sjælen er mere dig end kroppen. Kroppen er bare et hylster. Men kroppen er god til at give os signaler, når vi ikke lytter. Så prøver den at få os til at forstå, at der er et eller andet, der ikke er helt godt her. Og det er der, hvor der faktisk kan ligge så mange ting i os, som vi slet ikke er klar over. Men vi bliver nødt til at have adgang til dem, for at kunne give slip for dem. For at skabe plads, sortere ud, for at skabe plads til at hive det gode ind. Til at træffe nye valg. Til at gå en ny vej. Til at være i vores nye identitet. Hvor vi ligesom beslutter, hvem vi vil være. Hvem er det, du vil være? Hvad er det, du vil stå for? Hvad er det, dine værdier skal være? Fordi du har altid valget. Du har altid valget. Og noget rigtig dejligt også ved sjælen, og det der med at komme i kontakt med sit højere selv, og lytte til sit hjerte, det er, at så er du altid i kommunikation, og så kan du altid spørge til råds og blive connected. Og den følelse den er så fantastisk, og så fredfyldt. Den er ren tryghed, den er ren betingelsesløs kærlighed, selvkærlighed, hvor du totalt hviler i, hvem du er, og hvad du står for. Det er jo spændende arbejde. Det er jo rigtig spændende arbejde at finde ud af, hvad du er lavet af, hvor meget du egentlig er i stand til. Og finde ud af, at du faktisk kan meget mere, end du tror. Og at det aldrig var meningen, at alt skulle være så svært og så hårdt og så modvind, men at du faktisk har evnen selv i dig til at gøre nogle ting, du slet ikke troede var mulige, når du først er begyndt på det arbejde, som jo så også fortsætter. Nu ser du den her i dag, det kan du bruge til noget,
Men starter du på selve arbejdet, så er det noget, du bliver ved med at kunne bygge på og bygge på og bygge på. Så du sidst står et sted, hvor du tænker, hold op, sikke en forandring. Hvordan var jeg lige, jeg var sådan der før? Jeg kan slet ikke huske, hvordan jeg var før. Fordi du har taget nogle valg, der giver dig en power til at gøre nogle ting, som du faktisk altid har ønsket, som du faktisk altid har drømt om. Fordi du har været villig til at gøre arbejde, du har været villig til at se indad, du har været villig til at sætte spørgsmålstegn ved din identitet, du har været villig til at lære og dykke ned i underbevidstheden og connecte med de ting, der kan ligge og blokere dig. Og når du er i den anden ende af alt det der, så er dit liv fuldstændig forandret. Og så er du en anden person, der går en anden vej. Og er mere ærlig og er mere åben over for dig selv og over for andre. Det betyder også i sidste ende, at du begynder også at have nogle andre grænser. Du begynder at sætte nogle andre normer for, hvad du vil være med til, og hvad du ikke vil være med til. Og begynder også at kigge på, hvad for nogle mennesker du omgiver dig med. Måske begynder du at omgive dig med nogle nye mennesker. Fordi at du vil forandres til at komme tættere på, mere og mere, tættere og tættere på den der version, som du egentlig altid har ønsket, at du var. Så du skal gøre hele det her arbejde selv, du skal være villig til det. Men igen, det er ikke kompliceret. Det er 3 trin, og jeg kommer snart til det tredje. Det første, kig på din identitet. Det andet, lær din sjæl at kende igennem meditation. Og hvis du ikke ser mere til mig, så er der mange tips rundt om i verden til, hvordan du kan finde noget meditation, du kan lytte til. Og begynde at lære dig selv det. Jeg er rigtig stor fan af guided meditation. Det er noget af det, jeg arbejder med. Stille meditation, der er mange forskellige slags. Så det er bare at gå i gang med de ting. Alle de her ting kan du gøre uden mig. Det sidste, som jeg synes er rigtig relevant, og som jeg har fundet virker i mit forandringsarbejde, det er noget så lavpraktisk og måske lidt kedeligt, som dokumentation, kan man vel kalde det, under et. Og det betyder, det er, at du skriver en eller anden form for, det er en slags dagbog, men det er jo ikke sådan en kære dagbog. I dag har jeg leget med Line. Det er en bog, hvor du simpelthen, altså hvor du vender dig til at komme ind i en daglig praksis. Ligesom en daglig praksis med meditation, så vender du dig til at komme ind i en daglig praksis med at skrive dine tanker ned. Dine tanker, dine følelser, dine observationer. Og det kan også være at skrive ned de ting, du oplever i meditation. Fordi tit, når vi er i meditation, så får vi nogle indsigter. Vi får nogle aha-ting, og de kan nemt smutte ud. Og der er det en god idé at dokumentere dem. Og vende sig til at dokumentere sådan nogle ting, holder tingene fast, så man kan huske de her ting. Altså når nye ting skal læres, så sidder de bedre fast, hvad man skriver. Det er bevist et eller andet sted hen videnskabeligt, men det er også en rigtig god proces. Du kan også bruge det som brain dump, er der en, der kalder det. Hvor du simpelthen bare har en hel masse ting for ordnet i hovedet, og du har bare brug for at få det ned på papir. Det skal bare ikke kun være det. Det skal ikke kun være brok og og de er dumme. Fordi så er det jo også noget, du hiver tilbage. Law of attraction er jo, hvad vi sender ud, får vi tilbage. Men vi kan godt få ting ud en gang imellem. Men det, og også bare tanker, refleksioner, drømme, visioner. Alt, hvad du kan finde på at skrive, bare kom i en vane med at skrive. Undskyld, jeg blev lidt tørstig. En vane med at skrive dagligt. Og noget andet, du også kan skrive, som jeg også har gjort, som virker rigtig, rigtig godt, det er at have en habit tracker. Og den kan du lave nøjagtigt, som du vil. Der er nogen, der har sådan noget på deres telefon, fordi de synes, det er nemt. Jeg synes, der er værdi i også at skrive og lave en eller anden form for skema. Lave et eller andet felt i din kalender, hvor det er muligt, at du kan sætte nogle krydser, når du har gjort nogle ting. Det er noget, der virker. Det er noget, der virker virkelig, virkelig godt, når du skaber en forandring i livet, eller du er i gang med at skabe en forandring. Du er færdig med at starte noget nyt. Fordi så kan du måle fremgangen. Ligesom hvis du skal på kur og tabe dig eller et eller andet, så kan du måske finde på at skrive din vægt ned og sådan noget. Ikke? Eller du kan måske finde på at skrive ned, hvad for noget træning du har lavet den dag. Så der handler det om, nogle af de ting, der står på min, det er for eksempel meditere, læse, skrive. Sådan meget enkle. Det skal ikke misforstås, som om det skal være sådan en kæmpe liste på 20 ting hver dag, du skal gøre, fordi så går det fuldstændig imod formål, og så bliver det mere sådan noget perfektionistisk med, jeg skal, og så har du det af helvede til, fordi du ikke får det gjort. Det skal være nogle realistiske få ting, som du committer til at gøre hver dag,
Fordi du ved, det er nogen, der får dig til at have det rigtig godt, når du gør de her ting. Så når du sætter det kryds, og du kan sige, nu har jeg gjort det, så den følelse, den er simpelthen så fantastisk. Igen, det er meget, meget enkelt, men den er så fantastisk. Og den kombineret med at lære din sjæl at kende, lære dit højere selv at kende, og igen kombineret med at sætte spørgsmålstegn og lade din identitet være elastisk. Det, der vil ske, det er simpelthen total forandring. Du vil ikke være den samme. Og du vil simpelthen blive overrasket over, hvor langt du egentlig kan nå ved bare at gøre de her 3 ting. Du kan selvfølgelig nå meget længere ved også at gøre andre ting og putte flere ting på. Men det her, det er sådan 3 basale ting, som du kan starte på lige nu, i dag, og se, hvordan det begynder at påvirke dig. Og igen, når du snakker identitet, skriv en hel masse om det. Skriv en hel masse ned om, hvad er det, jeg tænker om mig selv? Hvad er det, jeg tror, jeg kan? Hvad er det, jeg tror, jeg ikke kan? Der kan laves en masse skrivearbejde. Og så kan du lukke øjnene og slappe af og lytte. Hvad er det, jeg hører herinde? Uanset om du føler, det er noget, du kan. Du skal ikke være en eller anden ekspert for at meditere. Meditere er egentlig bare at lukke øjnene og trække vejret langsomt. Og lytte til din vejrtrækning. Men også stille dig selv nogle spørgsmål. Når du arbejder med mig, så er det jo mig, der stiller spørgsmål og guider meditation. Og hvis det er noget, du er interesseret i at arbejde sammen med mig, så kan du trykke på knappen nedenunder og booke en samtale. Og så kan vi se, om vi er et godt match. Om det er mig, der skal hjælpe dig med din massive forandring. Så vil jeg glæde mig til at snakke med dig. Og så vil jeg bare sige tak for nu, og tak for du lyttede. Og have en fantastisk dag.